Via vores hjemmeside kan du gå ind og bestille besøg. danbomøbleraarhus.dk. Øverst er der en lille bjælke, hvor stolebussen er at finde. Så bliver du lidt videre og ser udvalget af stolene. I stolebussen der kan vi have mellem 6 til 7 stole. Ofte når du har bestilt på hjemmesiden, kontakter vi dig på telefon og finder ud af, hvilke stole vi skal have med. De stole, vi kommer med, tager vi med ind. Man prøver stolene, finder i samarbejde ud, hvilken model det skal være. Når vi får ud af det, så finder vi ud af, hvilke farver, hvilke højder og hvilke størrelser det skal være. Så tager vi stolen med hjem igen og får bestilt den helt rigtige stol. I skal være opmærksom på, at det er helt gratis og uforpligtende, vi kommer. Vi kører gratis i en radius af 50 km fra butikken.